Hej, og nu skal jeg lære jer at lave en julestjerne. Du starter med at klippe 4 strimler ud på 1 cm og folde dem på midten. Du skal nu flette de 4 strimler sammen, så de danner en firkant. Når du har gjort det, vender du den om og tager den øverste strimmel og folder ned. Det gør du med dem alle, indtil du når til den sidste. Den tager du ned under den første. Nu tager du den øverste strimmel og folder den bagom og ned, så det danner 2 trekanter. Så folder du den på midten og folder den let bagover og tager enden af strimlen og folder den ned under firkanten. Og gør det på de andre 4. Nu vender du den om og gør det samme på den anden side. Nu tager du en strimmel og folder den rundt om sig selv og trækker den gennem firkanten, så det danner en kegle. Det gør du 4 gange, og så vender du den om og gør det samme. Nu tager du en saks og klipper de overskydende stykker af.